Gordo, vis os den yngses hemmeligheder. Lad den ikke længere være blottet for din syn. Lad os nu finde ud af, hvad den er, den har skabt til. Hvordan du har givet os den. Gordo! Din fejl skal rettes. Din fejl vil rettes. Din fejl skal ældes her i dag. Gordo! En anden race uddannet som dine. Den race har vendt sig fra dig. Har vendt sig imod dig. Denne fejl skal rettes her i dag. Denne fejl vil gøres ugjort her i dag. Liv er givet til dig. Deres kraft er givet til dig. Sjælene er dine. Og vi beder dig. Lad os se, hvad denne økse kan. Afslør dens hemmeligheder. Gordo! Blodet er blevet jer. Bed til, at det er nok til, at vi beder om. Tilbring mig sekunder, for at jeg gør opmærksomhed og forlade sig stedet.